Hvis en kvinde har fået kapselskrumpning omkring sit implantat, så har hun et problem. Det ser ikke pænt ud, det føles ubehageligt, det vil typisk være meget hårdt, og det vil også kunne være smertefuldt. Det bliver man nødt til at gøre noget ved, og det kræver en operation. Nogen har set i fjernsynet, at man kan prøve at presse på det udefra og se, om man ligesom kan få kapslen til at gå i stykker på den måde. Det fraråder vi på det kraftigste. Det er meget risikofyldt at gøre det. Man kan risikere, at silikonen bliver presset op i armhulen og alle mulige andre steder hen. Så det kræver en operation. Man skal lukke op for det, man skal skifte implantaterne, have nogle nye i, og så skal man så vidt muligt have fjernet det meste af det kapselvæv, der har dannet sig. Så kan man starte forfra, og så er der rimelig gode chancer for, at man ikke nødvendigvis får det igen.